Vi er super glade for de her vandbøfler, fordi de skal... Skal lige se en gang, hvad skal vi? Vi er super glade for de her vandbøfler, og det er vi, fordi at den asiatiske vandbøffel, den er skabt til at afgræsse arealer. Hop. Den asiatiske vandbøffel, den er skabt til at afgræsse arealer, som består af sumpe og mose. Og der græsser de så tagrør og siv ned, og det gør så, at der er mere plads til viber og til andre vade- og engfugle. Og det betyder rent faktisk, at vi opnår en større grad af forskellighed i naturen herude, det man kalder biodiversitet, og at der er bedre plads til for eksempel padder og frøer herude. Så hestene græsser på en måde, Galloway-kreaturerne græsser på en anden måde, og den her asiatiske vandbøffel græsser på en helt tredje måde. Og det bliver rigtig, rigtig spændende at følge sådan et pilotprojekt som det her.